boller. Og hvad får du at drikke til? Kakao. Okay. Og hvad skal vi bagefter? Legoland. Men hvad skal vi lige inden vi skal til Legoland? Så skal vi pakke. Pakke. Og hvad er det for noget, vi skal pakke? Madpakke, ikke? Ja. Wow. Pakker du bilen? Kan du? Hvad så? Er du snart klar til at tage til Legoland? Ja. Hej Elisabeth. Hvor skal du hen, skat? Du skal til Legoland. Hold da op. Nå. Der kommer mange mennesker. Der kommer mange mennesker, det. Hold da op. Og bare køre bilen her. Er du klar? Ja. Helt klar. Ja. Så går vi. Der. Der. Hej skat. Er du klar? Er det larmer? Så hvis det er, at du bliver væk, så er der nogen, der kan hjælpe dig med at ringe til far. Ikke? Du må ikke blive væk til far, vel da? Lover du far det? Det er hyggeligt, hva'? Prøv at se, der står. Hvad der står der? Prøv at se her. Så har far skrevet Elisabeth Lind og fars telefonnummer. Ja, så fint. Så skal vi køre videre. Hvor skal I hen? Hvor skal I hen? 2, okay. Så går vi. Hej skat. Bagefter også. Kan mor sidde sammen? Du kan være her på grund af mine ben. Nå, så skal I det her, ikke? Okay. Ja. Hej skat. Far har så lange ben. Er du klar? Kan du også se det? Ja.
Så er der snart jeres tur. Er det dig, der? Men den krabber i Hej, hej. Så får du is her. Hej. Og Elisabeth, hun blev sgu en smule generet under dansen der. Lad os sige her, vi har brugt i hvert fald 1,5 time i Guldgrisland, og hun får virkelig udfoldet alle sine fantasier og løbe rundt. Især her ved båden, der er hun totalt lykkelig. Hun var så glad for, at vi var taget i Legoland, og hun var næsten ikke til at styre. Eller det var lidt hårdt for mor og far at få hende til at spise og drikke, så det var med lidt hård motivation. Men det var bare en rigtig fed dag med Elisabeth i Legoland. Og så havde vi jo også lige mor, der lige skulle snakke lidt telefon med familien fra den anden ende af verden. De ville jo også gerne lige snakke med deres barnebarn. De hyggede sig også bare super meget. Det var dejligt at se. Okay.
Ninjagoland. Vi må ikke tage billeder, så vi tager lige her fra starten af her. Her der skal vi igennem sådan en forhindring, og vi tog den på easy. Og Elisabeth, hun nyder virkelig, at vi render igennem her. Vi prøver så anden gang her, og ja, der prøver jeg lidt at lade Elisabeth prøve lidt selv. Ja, der var det ikke til at lige optage noget ind ved den her forlystelse, derfor se noget før, men det var noget Ninjago, hvor man skulle have nogle 3D-briller på, som I ser, hvor vi så ligesom skulle gøre, når vi sad og spillede det her minigame inde på den forlystelse, hvor vi skulle nakke nogle monster og sådan noget, der er mega sjovt. Jeg var herredårlig. Jeg gik jo bare igennem uden at se noget som helst. Men Elisabeth og mor Ampai var nok de bedste til at nakke de der ninjaer der. En sindssygt klart anbefaling, når det er, at man tager i Legoland. Også, det er jo lidt uden for sæson, men også det her med, at du får lov til at... du får lov til at se noget mere, når der ikke er så meget mylder af mennesker. Elisabeth fik jo lov til at prøve den her forlystelse rigtig mange gange, hvor hun bare fik lov til at springe køen over, kan man så sige. Hun fik lov til bare at blive siddende, fordi der var ikke så mange, der havde lyst til at prøve den her. Det var en fest for Elisabeth. Hun fik prøvet samtlige farver på de her heste her. Alt fra brun, sort og hvid hest. Og det var en fest for hende. Det var en fornøjelse for os begge to. Is dan dat nog wat achter? Vil du have sejlet båd? Prøv at se der. Ja. Du er ude og sejle båd sammen med far og mor? Vil du det, Elisabeth? Ja. Elisabeth havde ikke lyst til at komme op i bådene, men hun havde lyst til at lege på legepladsen, og hun hyggede sig virkelig ved det her piratskib her. Hun kunne ikke rigtig finde os på et tidspunkt, derfor hun går og leder lidt efter os. Så jeg løb efter hende. Men rutsjebanen her elsker hun. Og efter så lidt tid, så ville Elisabeth rigtig gerne males i ansigtet. Og de var totalt søde, de her to piger, som jeg ved ikke, hvor de kom fra, men de snakkede engelsk. Og ja, de synes Elisabeth var ekstremt sød og utrolig dygtig til at sidde stille. Elisabeth ville rigtig gerne have noget regnbuefarve i ansigtet, men det var ikke lige en del af den pakke, som hun havde bestilt. Hun ville jo gerne være en lyserød tiger. Så hun fik lidt glimmer i ansigtet. Virkelig, virkelig sød. Kan du lide det? Er det godt? Yay! Så fint. Hold da op. Så fint. Perfect! Thank you so much. Hvad er det for et dyr? Udderkop. Det er da ikke en edderkop. Er det ikke en mus? Og det har jeg. Det er sådan en speciel flue i noget is, ikke? Så. Nej. Okay. Hvor er du god? Nej, hvor er du dygtig. Nej, hvor er du dygtig.
Grunden da Elisabeth var stoppet med sut, så havde hun fået den her fine drage, der kunne sprøjte med sæbebobler. Plus den aller sidste tur med flyvemaskinen vil hun gerne have, da vi er på vej ud, og parken er lukket. Og vi er så heldige, at vi får vores solotur alene. Det var hyggeligt, og det synes Elisabeth var sjovt. Også på en måde ret sejt. Så, Så kig på mor. hej. Tag den op, så vi kan se sæbebobler. Ja. Har det været en god dag, skat? Hva? Har det været en god dag? Nu vi kommer hjem, da. Der er masser til. Tak for den her gang, Legoland. Hold da op. Og som I kan se, batterierne var flade. Der gik ikke mange minutter efter, vi kørte fra Legolands parkeringsplads, til hun faktisk crashede.